Og vi har breaking news. I dag har Sverige valgt at bryde ud af Kalmarunionen, som ellers var en union mellem Danmark, Norge og Sverige. Kalmarunionen blev oprettet i 1397, som ellers skulle være et samarbejde mellem alle de skandinaviske lande. Det hele startede, da Valdemar Atterdag døde, og der ikke var nogen klar arvefølge til Danmark. Han havde dog en datter, Margrethe, og hun var gift med den norske konge Håkon. Sammen havde de sønnen Olaf. Men da Olaf ikke var gammel nok til at kunne overtage tronen, regerede Håkon over både Danmark og Norge. Efter Håkons død regerede Olaf så Danmark og Norge. Men han døde 7 år efter han fik tronen, så Margrethe var igen stillet med valget for, hvem der skulle regere Danmark og Norge. Hun tilkaldte så sin nevø, Erik af Pommern, til at skulle regere Danmark og Norge. Men hun var stadigvæk ikke helt tilfreds, for hun ønskede også, at Sverige skulle være en del af dette samarbejde. Hun overbeviste så de svenske stormænd til, at Erik skulle regere Danmark, Norge og Sverige. De indgik så aftalen kaldt Kalmarunionen, som altså blev oprettet i 1397. Men nu, 126 år senere, har Sverige valgt at bryde denne union mellem de nordiske lande. Vi har derfor fået vores rapportør, Julie Thorsgaard, til at interviewe Margrethe den Første. Tak, Karoline. Jeg står her i feltet med Margrethe. Margrethe, hvordan tror du samarbejdet mellem Danmark og Norge vil blive i fremtiden? Jeg tror stadig, at Danmark og Norge vil have et tæt samarbejde. Jeg føler, at vi har et godt samarbejde, og det vil fortsat være sådan. Men tror du ikke på et tidspunkt, at Norge vil bryde ud af unionen med Danmark? Det kan jeg ikke se nogen grund til. Danmark står som en stormagt i Europa. Jeg kan ikke se nogen grund til, at Norge vil bryde ud af dette samarbejde med Danmark. Okay. Tak skal du have, Margrethe. Julie Thorsgaard, Bruxelles, over and out. Ja, tak Julie Thorsgaard for dette fine interview. Vi vender tilbage lige efter reklamerne.